Velkommen til webinaret om en ny temabog i Mwandl. Temabogen vil være den første i forhåbentlig en række af temabøger i serien Endække, hvor fokus er på aktuelle og spændende emner, der forhåbentlig kan optage og aktivere eleverne. Inden jeg giver ordet til Christian og Carsten, så er lige et par praktiske oplysninger. Webinaret det optages og vil blive sendt til jer efterfølgende. Hvis I har spørgsmål til Christian og Carsten i løbet af deres oplæg, så skriv det gerne i chatten, så tager vi dem til sidst. Og nu vil jeg give ordet videre. God fornøjelse. Tak skal du have, Trine. Tak, Trine. Skal vi ikke lige prøve at vise vores plan for dagen, Christian? Jo, lad os gøre det. Ja. Vi starter med en kort præsentation om, hvem vi lige er. Og så skal vi ikke lige sætte det punkt først? Jo. Så kan de lige høre. Jeg hedder Carsten Trolle-Viholm. Jeg arbejder på Grenaa Gymnasium, og jeg underviser i tysk og religion. Christian Schmidt arbejder på Holstebro Gymnasium og HF og underviser i tysk og historie, og er også formand for Tysklærerforeningen for Gymnasiet og HF. Det vi kommer til at beskæftige os med i dag, det er selvfølgelig bogen Mwandl, og det vil vi gøre på forskellige måder. Men inden vi bliver helt konkrete, og det kommer vi til, så vil vi fortælle lidt om den udfordring, vi vil løse. Vi vil fortælle om det bagvedliggende sprogsyn. Vi vil fortælle lidt om den interkulturelle kommunikative kompetence. Lidt om læreplanen, og så vil vi også fortælle om, hvad bogen gør unik, hvad der gør bogen unik. Og til sidst kommer vi så til at stille skarp på bogen. Med dens opbygning og så også eksempler på, hvordan vi bruger materiale, hvordan materiale kan bruges og bogens øvelser. Yes. Lad os gå i gang her. Hvad er det for en udfordring, vi egentlig vil løse her? Jamen, det kan samles op i de citater, som vi har herude til i den ene side. Altså, jeg kan ikke få mine elever til at snakke sammenhængende sammen, eller eleverne kan sagtens lave enkelte sætninger, men de lange samtaler mangler. Eller den sidste hernede, tysk B-niveau af mundtlighed, men vi skal også nå så meget andet. Og det er jo faktisk det i virkeligheden handler om. Altså, vi har udfordringer i tyskundervisningen, det har hvert fag, men tyskundervisningen består jo af viden, mundtlighed, grammatik, kultur, historie, samfundsforhold og tekster, der samles i emner. Men hvad er det egentlig, vi går efter her? Jamen, det er den udfordring, der hedder mundtligheden. Det er det, vi vil løse. Vi vil arbejde med, hvordan man bruger mundtligheden, så alle de andre temaer her samles i den her mundtlighed. Fordi mundtligheden, det er jo fokus efter mulige eksamen efter 2.g. Ja, og det hænger egentlig også meget godt sammen med det, vi gerne vil i forhold til vores til sprogsyn, vi har. Fordi det, der ligger til grund for bogen, det er et funktionelt sprogsyn, hvor vi arbejder ud fra et kommunikativt tilegnelsesyn. Det kan jo lyde sådan, ja, jeg ved ikke, måske lidt fancy i det, men det vi egentlig gerne vil med bogen, det er sådan set at bringe eleverne i forskellige kommunikationssituationer. Så det vil sige, at vi har ikke lavet en grammatikbog, vi har faktisk ikke en eneste grammatisk øvelse i bogen, og det håber vi, det er ikke fordi vi har noget imod grammatik, overhovedet ikke, og vi mener også, at grammatik selvfølgelig hører til en kommunikativ kompetence, men bogens sigte er ikke grammatisk. Det vil vi gerne overlade til den enkelte lærer, og aktivere, når de bliver relevant i de forskellige tekster. Vores målgruppe, det er første og især 2.g elever inden for STX, HHX og HF. Det står blandt andet i HHX læreplan aktuelle, at man skal høre om og lære om aktuelle kultur-, samfunds- og erhvervsforhold i tysksprogede lande med hovedvægten på Tyskland. Og i STX står der aktuelle kultur- og samfundsforhold i tysksprogede lande med hovedvægten på Tyskland. Så det er klart, at aktualiteten er meget præsent og meget nærværende i læreplanerne, og det har vi forsøgt på alle mulige måder at imødekomme, som I vil se om lidt. I forhold til målgruppen, så kan vi sige, at skønlitteraturen nok primært er for 3.g-niveauer. Der er i hvert fald, der skal man være på et vist niveau, til gengæld også rig glosering på de her tekster. Det var på den ene side vores sprogsyn. Vi kan også snakke om et dannelsessyn. Og måske, hvis jeg kan logge jer til, det ser jo måske vældig uoverskueligt ud det her, men det er faktisk Michael Barrons model for interkulturel kommunikativ kompetence. I ser den herovre i højre side af skærmen. Jeg vil ikke gennemgå den slavisk, men jeg vil egentlig bare fortælle, eller den måde, vi har brugt den på, har været ved egentlig at slå ned på de her 4 fokusområder, som I kan se konkretiseret i vores bog, i venstre side af skærmen her. Altså bemærk, her vil vi gerne have bemærket, at der findes de her skelsættende perioder i Tysklands nyere historie, som kan gøres til genstand for refleksion. Og punkt 2, det er at sammenligne,
at eleven spejler sig i sine egne erfaringer. Det er også meget vigtigt for os, som vi skal prøve at vende tilbage til. Punkt 3, eleven bliver i stand til at analysere, så vi kommer med den her bog også gerne motivere eleven til at blive i stand til at analysere de her forhold, vi kigger på, og til sidst interagere. Det vil sige, at eleven bliver bedt om at diskutere forskellige løsninger på kriserne og diskutere forskellige svar, med henblik på, at eleven gradvist udvikler sin identitet som verdensborger. Så det er vores dannelsessyn, der ligger bag bogen her. Det synes vi også er vigtigt at få sagt. Og så er det, man hele tiden sidder og tænker, jamen hvad så med læreplanen og Mvandel? Hvordan er det, det egentlig hænger sammen? Jamen i læreplanen, der er der nogle helt bestemte punkter, som bliver nævnt. Det kan være noget med lytteforståelse, det kan være læseforståelse, det kan være talefærdighed, skrivefærdighed og strategiske kompetencer, altså den her anvendelsesorientering. Og det er de her punkter her, som vi faktisk hele tiden har holdt os for øje, at de skal være med i bogen i alt, hvad vi faktisk laver. Vi skal kunne de her ting i kapitlerne. Og det er jo, kan man jo så egentlig summere op med et citat direkte fra læreplanen, der står under kapitel 2, artikel 2, at tysk skal give eleverne en kunstnerisk oplevelse og en varieret, nuanceret indsigt i kulturelle, historiske, samfundsmæssige forhold i tysksprogede lande med hovedvægten på Tyskland. Der skal indgå tysksprogede tekster fra de sidste 10 år. Og det er faktisk, hvad vores oversigt her i bogen lægger op til, at vi blander de her ting sammen, og at det er aktuelt nyt inden for de sidste 10 år med fokus på den her mundtlighed. Og vi kommer sådan til afslutningen af, sådan af rammen omkring bogen her, og så vil vi vil godt lige sådan fortælle, hvad vi mener, det gør den her bog til noget særligt, fordi vi mener sådan set, den er, hvad der gør den til noget unikt. Og vi har ligesom sammenfattet det, kogt det ned til tre, felter eller tre hovedområder. For det første, så har vi talt en del om det her aktualitetskrav, og det er selvfølgelig noget, der står i læreplanen og noget, der skal gennemgås, men vi synes sådan set også, at det appellerer meget til, med den her nutidige relevans, den appellerer meget til eleverne, og altså, at man har noget mere opdateret materiale. Og apropos materiale, så gør vi også brug af det her udvidet tekstbegreb. Det vil sige, at vi indarbejder videoer og digte, artikler, musik, skønlitteratur, billeder. Det kan godt være, at jeg har overset nogle af de materialer, vi bruger. Ja, jeg tror, vi er ved at være om den. Men i hvert fald, at vi er mangfoldige i forhold til vores teksttyper. Det tror vi også vil appellere til elever, at få serveret moderne materialer og moderne udtryksformer i en kobling, i kombination med mere traditionelle udtryksformer, såsom digte, for eksempel. Punkt 3, så vender vi tilbage til det her begreb om interkulturalitet. Vi mener sådan set ikke andet med det, end at vi gerne vil have eleven ind og forstå kriserne og forholde til sin egen livsverden. Og det tror jeg, at hvis man arbejder bevidst med det, så kan man motivere eleverne til at arbejde mere kommunikativt og til at deltage mere, fordi man selv har en holdning til de forskellige kriser. Og man må gerne komme med erfaringer som elever også i den sammenhæng her, så det at tage sig selv med giver jo også pludselig noget. Helt sikkert. Og det er jo ikke meningen, at vi kan jo ikke dække alle kriser fuldstændig sådan historisk set, så det er jo også på et niveau, hvor eleven forhåbentlig kan være med sin egen med sit eget udgangspunkt. Så har vi jo bogens opbygning. Ja. Og som man kan se, vi kommer til at supplere hinanden. Det gør jeg. Ja, det gør du, Carsten. Okay. Hvad hedder det? Det her, det er screenshots fra e-bogen. Og man kan jo se tre tydelige kolonner her. Altså de klimakriser. Og punkt 1, punkt 2, punkt 1, de coronakrise. Og den midterste kolonne, kolonne 2, de klimakrise. Og så 3, de flygtningskrise. Når man kigger på kolonnerne her, så kan man altså, det der svarer til kapitlerne her, så kan man se nogle ligheder. Kapitel 1.1, kapitel 2.1 og kapitel 3.1 hedder alle sammen noget med Einstieg. Og det vil altså sige, at vi her arbejder med nogle introducerende øvelser og noget introducerende ordforråd. Det gør vi nemlig rigtig meget ud af i bogen, vil vi mene i hvert fald. Vi sætter det bevidst på dagsordenen. Jeg ved ikke, om måske har vi tid til også lige præcis at vise det her, det håber jeg. Men vi arbejder også med, ja, i det hele taget det grundlæggende ordforråd. Og hvis man kigger ned længere ned, for eksempel i 1.4 og i 2.3 og i
3-4, så hedder det også, det hedder noget med gedichte. Så det er altså også centralt for os, at vi får en struktur her, som er, som går igen. Og jeg nævner det her, fordi at det kunne jo tænkes, som vi snakkede om, at det ikke er en slavisk gennemgang. Det kommer til at lyde negativt, men det behøver ikke være negativt, men altså, man behøver jo ikke gennemgå flygtningskrise fra ende til anden, men man kunne jo godt sige, ej, moderne deutsche Dichtkunst, det er sådan, det muss ich auch haben. Så kan man jo gennemgå digte på tværs af kriserne, hvis man synes, det er interessant. Der er selvfølgelig også krisen in der litteratur. Ja. Det kunne det også være. De sidste hernede, 1-7, 2-8 og 3-7, mm-hmm. nemlig med tre forskellige forfattere, der omtaler kriserne på tre forskellige måder. Ja. Dem kunne man også pille ud, navnlig måske til en 3.G, og nøjes med at tage dem og sige, godt, jamen, det her det er moderne kriser, kunne vi så tage noget litteratur baglæns også og arbejde med andre kriser. Ja. Så det er sådan set, det er ikke sådan en afhængighed, alle øvelser, bortset fra, man kan sige, at vi har en Einstieg altid, som er meget god at få med, næsten uanset hvad man arbejder med, men ellers så kan man plukke, som man synes. Hvis man gerne vil beskæftige sig med musik i klimakrisen, så kan man nøjes med det, hvis man synes, det er interessant. Man kunne også gøre noget helt andet, man kunne se sådan et populært tema som helten, at man arbejder med helten i tysk, jamen det kunne repræsenteres i 1-3, coronahelten. Mm-hmm. Vi har den faktisk også repræsenteret måske lidt mere skjult nede under klimahelten, spørgsmålstegn. Der er så også omkring helte, og så har vi også nogle helte herovre i flygtningskrise, nemlig under das Ehrenamt. Mm-hmm. Så den her heltestruktur, som man arbejder med, kunne man sagtens også tage med. Det kunne også være noget med modstand eller skepsis, er sådan nogle moderne kriser her. Vi går ned under 1-6 her, impfskeptikere. Det kunne være sammen med de klimaløgnere i 2-7, og så sammen med, hvad hedder det, Deutschland und die Flygtlinge i 3-5. Mm. Der vil man have det her omkring skeptikerne. Hvem er skeptikerne her i det moderne samfund? Det kunne man sammenligne med tidligere samfund. Så der lægges altså op her til at bruge bogen på tværs, og alt det vil selvfølgelig blive udbygget i vores pluslærerområde, hvor vi vil give idéer til det. Det er under opbygningen, så det kommer, og der kommer i det hele taget meget mere i det her pluslærerområde. Så hold endelig øje med det, når det dukker op her hen over det næste stykke tid. Ja. Og nu er tiden egentlig kommet til, at vi vil dykke lidt mere ned i teksterne så, og i øvelserne, så I bliver klædt på til at, ja, nu står der klæde eleven på, for det står der her, så siger jeg klæde jer på, men så vi egentlig gerne vil fortælle så mere konkret om, hvordan bogen den er bygget op, og hvilke øvelser der findes deri. Og her vil vi pendle lidt over, så I kommer til at se i-bogen også, og funktionerne i i-bogen også. Så, ja. Og man kan sige, det vi vil komme ind på, det kan vi jo godt lige nævne, vi vil komme omkring digtene, vi vil komme omkring videoerne, vi vil komme omkring skønlitteraturen, og så vil vi også lige vise lidt af de cases, som vi arbejder med. Ja, nemlig. Så kan vi lige sige det overordnet. Men først er det altså digtene, det skal handle om, og så skulle jeg lige prøve at vise det herovre på min skærm herovre. Det er sådan lige en teknisk information her. Yes. Det, som man kunne se i indholdsfortegnelsen, det var jo, at vi arbejder med digte. Og det vil jeg vise her, for eksempel i tilfældet med flygtlinge und gedichte. Det lykkedes os at få rettigheder til to digte, skrevet i begge tilfælde af syriske forfattere. Og vi er jo har en opfattelse, at i forhold til det kommunikative, som vi gør en del ud af og fokuserer på, altså vi vil gerne have eleven i gang med at kommunikere i forskellige situationer, så har vi altså fokus på Og det synes vi egentlig er det geniale her ved digte, det fede ved digte, at der er et forholdsvis enkelt sprog, som man muligvis kan se derude. Så altså alene sådan noget som Ankunft am Berliner Flughafen, ich bin allein zwischen 1000 Menschen. Altså det er et meget, meget tilgængeligt sprog, også formentlig for en første G-elev. Det jeg vil vise ved den her øvelse, det er, at vi egentlig i det her tilfælde har valgt at arbejde forholdsvis traditionelt. For eksempel med arbejdsspørgsmål som, wie sieht man im Gedicht, dass das lyrische Ich sich in Deutschland einsam/allein fühlt? Så altså helt klassiske
spørgsmål. Ja. Fordi vi kan heller ikke have ambitioner om det her kommunikative, og hvad hedder det, at der er en masse interaktion, før man er sikker på, at man har en forståelse. Så selvfølgelig er der også det i bogen her. Men vi stiger selvfølgelig lidt taksonomisk, når vi går ned i spørgsmål 5 og 6, hvor vi så slutter med at bede eleven om at fortolke et budskab. 3-4 kunne så være en skriftlig opgave. Nu noget, vi skulle tale om mundtlighed, men der ligger jo faktisk en skriftlig opgave her, Christian. Det gør der. Men det er bare for at sige, jamen det giver så meget mening her, når man skriver et digt, at det vil laves skriftligt. Og her i det her tilfælde kunne det så være, her er vi så tilbage ved det interkulturelle, det her med at spejle sig i, hvordan kan det måske tænkes at være at være flygtning, syrisk flygtning i Tyskland. Forestil dig, at du skulle skrive et digt om dine erfaringer og dine gefühle. Så er der jo ingenting, der siger, at sådan en skriftlig opgave her ikke kan afleveres som en videopræsentation, det og dermed tage mundtligheden ind i det, men ja, det er der er også skriftlige opgaver indlagt. Men vi vil gerne formidle en stemning i virkeligheden, således at den enkelte elev har en grund til og en motivation for at deltage i en dialog omkring det interkulturelle. Så derfor har vi også indsat det her billede, hvor man kan se Aleppo før krigen begyndte, og et billede efter. Og det er egentlig ikke, fordi jeg tror, vi har nogle særlige øvelser lige præcis til det her, men igen for at sætte nogle følelser i gang, og for at motivere eleven til at interessere sig for de her emner. Det er virkeligheden her, eleven skal forholde sig til, så vi skal have virkeligheden ind i bogen. Ja, men så tager vi så et step videre her. Når vi går ned og kigger på det her digt, det er digtet Einfach af Hussein Kasha, så har vi indledt med en øvelse, hvis jeg lige undskyld scroller lidt. Vi går lige her ned til øvelse 4 her, hvor det handler om associationer til det her digtets titel, det er altså før de har læst digtet, bliver de bedt om at svare på, hvad de forbinder med Einfach, altså selve ordet Einfach. Så kunne de skrive et eller andet hernede med, I kan se, jeg har forberedt mig lidt, så jeg har skrevet nogle ting hernede, for eksempel, ich finde das Wort Mathe, positiv eller negativ, weil ich, så igen, weil ich sehr gut dran bin, et eller andet i den stil, så kan man sætte prikken herover. Så igen får eleverne i gang med at associere med det her begreb, og så ser man så digtet umiddelbart efter. Okay, Einfach kan betyde mange forskellige ting. Og det er selvfølgelig inden for en for flygtningens forståelseshorisont. Her betyder noget helt andet. Og her skelner man så mellem Einfach, det der er Einfach, og det der er nicht Einfach. Og for at vise også en anden måde, vi arbejder med tekstforståelse, kunne det være ved den her øvelse, hvor vi går ind og beder eleven om at læse digtet først, og så sige, einen Tag mit der Familie zu verbringen, er det einfach eller nicht einfach? På den måde så kan man relativt nemt teste sin egen tekstforståelse og slutte af med en quiz hernede. Det vælger jeg så ikke lige at gøre nu, fordi jeg vil godt lige nå en anden ting. Kan jeg godt nå det? Ja, det kan du sige. Ja. Fordi vi slutter af her med en mundtlig opgave, der hedder Familien im Vergleich. Og her beder vi altså eleven indtale 2 minutters tale, og som skal handle om, hvilke unterschiede oder ähnlichkeiten gibt es zwischen einem Flüchtling und seiner Familie und deiner Familie. Og så har vi altså indbygget her en knap, som vil optage elevens tale. Ja, meine Familie ist relativ reich und es gibt Ärger, wenn ich nicht iPad spielen darf. Aber in einer Flüchtlingsfamilie osv. Så kan eleven altså lave en optagelse her, og når man er færdig, så trykker man på færdig, så kan man enten vælge at afspille. Ja. Jeg ved ikke om lyden. Meine Familie ist relativ. Jeg behøver ikke høre mere på min stemme der. Og hvis man skal dele den, så kan man faktisk klikke på de 3 prikker herude, og så kan man klikke på download. Og så får man tilsendt en fil, der kan afspilles. Så det kunne også være en aflevering, det her. Ja, lige præcis. Det var lige forløb i det, jeg havde. Lad os prøve at hoppe tilbage i vores slideshow her. Og
Det var sådan digtene, vi tog fat i her. Lad os prøve at hoppe over til videoerne. Og der har vi jo, når vi snakker videoer, så er det jo den her lytte og forståelse, som vi også kommer til at arbejde med. Vi har to forskellige typer af videoer, som jeg vil gå ind og vise jer her. Jeg kan allerede se en lille snas af det her, også hvad vi har med at gøre. Vi starter med de traditionelle videoer her, så vi skal lige over i i-bogen igen. Og så skal vi ned til kapitel 3,3. 3,3, ja. Vi starter nede i flygtninge igen. Wann bin ich deutsch? Og der er sådan forskellige ting hernede igennem, som er interessante. Man definerer integration, og hvad er integration egentlig for en størrelse? Det gør man ved sådan en ordsky her, og man kommer til i forskellige snakke her om at diskutere, hvordan flygtninge er. Det er egentlig ikke det, der er det centrale her, så jeg går lidt hurtigt hen over det og går ned til den video her, der hedder Was denken deutsche Kinder türkischer Gastarbeiter über Deutschland? Og den er en ret traditionel video. Så står scheißegal, mine ældre her. Men egentlig så er det bare for at vise, at det er sådan en helt almindelig video, hvor vi får præsenteret forskellige unge mennesker her, som har noget med gastarbejder at gøre. Dem bruger vi så hernede bagefter, så videoen skal eleverne egentlig se og forstå, og så bagefter bruger vi det i en opgave. Man skal simpelthen udfylde en tabel her, hvor der er de her tre personer, nemlig Meli, Selin og Yasin, som snakker i den video her. Der er et ganske simpelt spørgsmål til dem her. Über das Selbstbild, wie fassen die Jugendlichen ihre Kultur auf, Nationalität og hvilke problemer gibt es in Verbindung mit Integration. Så det er sådan nogle generelle overvejelser omkring det at være ung i Tyskland og have indvandrerbaggrund. Dem skal man så indsætte hernede for neden, og når man så har indsat et eller andet her, kan man simpelthen gemme det her skema her og hente den ned som PDF-fil også, hvilket faktisk betyder, at man kan igen bruge det som en aflevering eller som en eller til at gå rundt i klassen med bagefter og sige, nu snakker vi om det her. Så det er en måde, at vi bruger videoerne på, sådan meget traditionelt. Der vil også lige vise en anden ting med mere traditionelle videoer. Der skal vi op under noget omkring de impfskeptikere i corona, hvor vi har en introduktion til sådan impfskepsis her. Og så kommer der ret hurtigt en video et stykke nede om impfskepsis i Thüringen. Der skal eleverne igen se sådan en helt traditionel video. Den kører med mulighed for tekster og så videre. Der er ikke det helt store i det. Der bliver interviewet nogle folk her rundt omkring, og det er ganske fint. Man får en masse at vide på de her minutter her. Og så tænker vi så, jamen, så skal man forstå videoen her. Så man skal simpelthen sætte sig sammen med sin partner, læse de her og forstå de her spørgsmål, og så simpelthen besvare dem, hvad for en var den her. At det her var rigtigt. Var det nu rigtigt, at det var i Baden-Baden, eller var det bare et Lobstein, at man nu var i her, og så kan man kontrollere sine svar. På den måde så inviterer vi eleverne ind i at bruge videoen, når de har set den. Og så skal man selvfølgelig i vores efterfølgende arbejder her bruge videoen igen. Ideen i videoen, det var faktisk markedspladsinterviews, de her. Jamen, så skal man ind og sige, okay, nu har vi faktisk et partnerarbejde, hvor man selv skal lave et videointerview. Det vil sige, at eleven skal igen interagere med hinanden og have videoen i baggrunden og hele tiden tænke, okay, hvordan var det nu, man gjorde det? Hvordan var det, man sagde det? Og lade sig inspirere af tingene og snakke om corona her. Hvis vi kigger på andre typer af videoer, for dem har vi så sandelig også med, jamen, så skal vi ned i klimakapitlet her omkring klimahelden. Og i det her klimahelden kapitel, der har vi igen en video, der er en quiz her først, den hopper vi lige lidt ind over. Men da vi har taget med omkring das Bündnis letzte Generation, die Klimahelden, fragezeichen. Kender alle sammen dem, som også populært kaldes de kleber. Og det er dem, som vi er gået ind i her og taget en video, hvor man skal se 4,04 minutter i den video her og prøve at komme til at forstå den her letzte generation. Trækket ved den video her er, at det ser faktisk allerede lidt anderledes ud her. Hvis I bemærker nede i bunden her, jamen så er der 5 små prikker her. De prikker her er ret interessante, fordi de gør noget ved videoen, som de andre videoer ikke har haft.
Hvis vi nu lader den køre her... Prøv bare at vise for 30 eller sådan noget. Ja, nemlig. Hvis vi lader den køre herfra, så vil I bemærke, at omkring minut 0.40, oh, vi sker der en ting. Lige pludselig her stopper videoen. Der er pause. Der kommer et spørgsmål op. Nu skal man altså tjekke, har man forstået, hvad der blev sagt her i de første 40 sekunder i videoen, og man får lynhurtigt tjek på, om man rent faktisk har forstået videoens indhold. Det er jo også en måde for os, kan man sige, at kanalisere den information, vi synes er vigtig, ja, direkte ind her, hvor de sidder og lytter til videoen. Lige præcis. Selvfølgelig er alt det andet vigtigt, men de vigtigste ting her, hvor er vi henne for eksempel, ja, det har vi sørget for, at eleven kan svare på, eller bliver bedt om at svare på. Man holder altså elevens opmærksomhed her på en anden måde, end man gør med en video, der bare kører, som man ikke skal forholde sig til med det samme. Ja. I samme sekund, man så har klikket, lad os sige, det er bare lige en vetting, hvis du lige klikker på den, Carsten, og siger tjek. Det var rigtigt. Ej, du har snydt. Ja, simpelthen. Ja. Så er man continue her, og så kører videoen videre, og så er vi videre i programmet. Så på den måde holder vi altså elevens koncentration her omkring videoen. Derefter går den selvfølgelig over i mere almindelige diskussionsspørgsmål. Ja, det var det med videoerne. Og så lad os prøve at hoppe tilbage til slideshowet her og snakke lidt mere om skønlitteraturen. Ja. Så fik vi en slide på den der, og så går vi ind i skønlitteraturen. Og det vi har valgt at fokusere på, det er jo to romaner. Vi har sådan set tre med i bogen. Vi kan jo ikke nå det hele, og vi kan heller ikke nå et enkelt uddrag helt, men vi kan nå at vise nogle øvelser fra Sommersturm og Derbis. Og skulle jeg starte her, Christian, var det ikke sådan, vi har aftalt det? Lad bare det med Sommersturm. Nemlig, og det jeg gerne vil vise her, det er sådan set, hvordan vi for eksempel arbejder med skønlitteratur. Nu sagde jeg vist nok, eller sagde vi i starten, 3.G-niveau, men lige præcis den her, den kunne måske godt være interessant, også for en 2.G-klasse. Navnlig med gloserne. Med de gloser, og det er jo faktisk godt, du siger det, fordi vi har en del, vi har hellere taget en glose for meget, end en glose for lidt med. Så hvis man kigger, nu ved jeg ikke, om man kan se min skærm, det kan man godt, så kunne det være, hvad kunne være et eksempel på noget, som, ja, det kunne være klatschen, klappe, altså det er verständnislos, det kunne også være noget, som flere elever nok ville vide, geschockt, kunne eleven ikke gætte det? Jo, måske. Men altså de tilfælde, hvor vi har været i tvivl, der har vi altså valgt at tilføje en glose, også gevekselt og så videre. Så det er jo egentlig også for lige at gøre den pointe gældende, at vi gerne relativt hurtigt vil have eleven til at forstå, hvad teksten går ud på. Så det er ikke kun er 3.G'er, der forstår det? Så det er ikke kun er 3.G'er, så også 2.G'erne har en chance her. Det, som man kan se her, det vi altid ligesom vil være sikre på, det er, at eleven har en eller anden form for tekstforståelse. Inden vi kaster eleven ud i pantomime eller rollespil eller et eller andet stil. Så vi har altid nogle helt konkrete spørgsmål med for eksempel, hvor befinden sig de personer, der man faktisk deres tekstes? Og så videre, altså tekstnære spørgsmål. Og dernæst, det her det er også en øvelse, der går igen, tror jeg, et andet kapitel. Det her med eine Pantomime machen, hvor vi egentlig også vil åbne for noget differentiering her. Det vil sige elever, som måske ikke er vant til at sige noget. De får faktisk heller ikke lov til at sige noget lige her, men de kommer på, og de får lov til at spille en rolle i klassen. Og så kan det jo være næste gang, at de er også verbalt med i timen. Men her går det ud på, at man finder et tekstuddrag, cirka 10-15 ord. Og så skal man gengive det, simpelthen opføre det som et lille skuespil. Så skal de andre grupper naturligvis gætte, hvilken linje og hvilken side det handler om det her. Og det er jo også en måde at teste tekstforståelse. Det er det. Både hos dem, der skal opføre det, men også dem, der skal gætte, hvor vi er hen.
Og det er den slags øvelser, vi godt kan lide at lave til de forskellige tekster, at vi har noget, som er lidt anderledes. Mm. Det samme med den næste øvelse med memes eller plakater, altså det, at vi tager elevernes hverdag ind, de sidder med memes, de sidder og kigger på plakater og YouTube og hvad de ellers gør, jamen så tager vi deres erfaringer med ind her og siger, det skal bruges. Og man kan sige, sprogligt er vi jo ikke nødvendigvis på et voldsomt højt niveau, lige præcis ved, når man laver memes. Nemlig. Men omvendt, en måde måske at invitere eleven indenfor, prøve at lave lidt skriftligt her, der forhåbentlig giver mening, og desuden kunne det jo være, at man kunne bruge lige præcis de her memes i den næste øvelse. Mm. I den næste øvelse vil vi netop gerne have et lille rollespil, hvor at flygtninge og tyske statsborgere sidder i en Zugabteil, det er det, vi kalder en togkupé. Yeah. Og så skal de så have en samtale omkring forventninger. Der er noget med forventninger allerede, der bliver beskrevet i teksten. Så der har eleverne også det at støtte sig til. Og det, der kendetegner Tyskland her ved velkommenskultur, er jo også en positiv imødekommenhed i forhold til flygtningerne. Mm. Så det er jo et vidunderligt kapitel at få med her i forhold til måske mange stereotyper, som nogle elever måtte have af Tyskland, at man også har den her, at man viser Tyskland på den her måde, og vi også konkret bruger det som øvelse. Lad os prøve at hoppe over i den anden udgivelse. Hvad skal vi over i? Vi skal over i Derbis, som er under klimakrisen her, som faktisk handler om en familie og deres klimaudfordringer, eller ikke udfordringer, men det at leve klimabevidst og så videre. Igen rigt glosseret, igen taget meget med i hånden med tekstfrakken, og vi sørger hele tiden for at holde de her temaer her, så når det handler om klimakrise, jamen så er det for eksempel at beskrive naturen også, altså det er fokus på det her overordnede kapiteltema. Igen, der kom pantomimen igen. Og hvis vi går lidt længere ned, der er nemlig flere tekstuddrag her i den her. Jamen, så kommer vi ned til noget centralt her efter anden afdeling. Fragen über Klima. In dem tekstabschnitt 8 kan man eine Kritik an dem Klimawandel sehen. Og så får man nogle eksempler her. Jamen godt, hvordan spørger vi så ind til det her? Jamen, det er jo virkelig med at sørge for at vide, jamen, hvordan kan vi se det her? Hvorfor er en helikopter her? Hvorfor kan faren her, David, hvorfor kan han ikke lide den? Han har noget med udstødning og drivhusgas og den slags. Og så det er hele tiden den her kobling mellem vores kapitel og vores litteratur, som er vigtig for os. Og elevinddragende igen, fordi de på et senere tidspunkt skal sammenligne med sig selv. Altså, tiden flyver lidt. Ja, det gør den. Vi skal videre. Vi har jo også vores cases. Det har vi nemlig. Er det ikke dem, vi skal gå til? Vi skal over vores cases, fordi vi har snakket rigelig skøn litteratur nu. Ja, lige præcis. Lad os hoppe ned i to forskellige cases. Vil du starte med Det kan jeg sagtens. Artal, ja. Går vi over i i-bogen igen? Ja. Nej, måske skulle vi egentlig lige blive på den der. Det er jo egentlig en meget god oversigt, den her. Fordi vi har to cases her, og de er egentlig relativt ens opbygget. Vi sørger for at fokusere på noget let, noget forståeligt, noget nemt, noget personligt også, hvor vi har en baggrund, video med opgaver, uddybende analyse og runde af med en skriftlig opgave. Og ja, så har vi byttet ud med et rollespil på den anden. Mm. Men det er den idé her om, at en case i den her bog er bygget op på den måde her. Og det passer jo, hvis vi lige skal runde af, også til vores ambition om at have nutidige ting med, at vi også fik Ukraine med. Nemlig. Lad os lige prøve at se på Ahrtal-katastrofe her, eller klimakase Ahrtal. Mm. Igen, læsefokus, det er vigtigt for os at få baggrunden med. Hvis eleven ikke forstår baggrunden for en video, så er man ret meget lost et eller andet sted. Så det handler om at se den her video her, og igen, behøver jeg næsten ikke sige det, bemærk prikkerne hernede, I kan næsten selv regne ud, at der er spørgsmål indlejret her. Så igen holder vi fokus for eleven. Så skal man rundt om forskellige ting her, og frem for alt så skal eleven engagere sig selv, fordi man bliver godt nok spurgt om, hvad er det for en udvikling af hende her, Anna Diehl, som er hovedpersonen i videoen, at hun har foretaget fra den her flut til, seks måneder til nacht af flut, men vi går ind på elevens præmis og siger, jamen hov, hvad hvis det var dit hus, der blev oversvømmet? Ja. Og så skal man lave en opgave omkring det. Så det personlige, det virkelige blik ind for eleven er også centralt for os her. Som jo er skrækkelig relevant. Skrækkelig relevant i den, som vi så her fredag og lørdag i sidste uge, ja.
Lad os prøve at vise den anden case. Ja. Og det er det er den her, der hedder Flygtninge aus der Ukraine. Det har vi simpelthen kaldt den her, den her case. Og det vi egentlig, der er jo rigtig mange fokusområder, man kunne have her. Men det vi egentlig gerne vil fokusere på i det her kapitel, i den her case, det er, hvordan ukrainerne, udover selvfølgelig, vi har en ganske kort introduktion, så har vi også et fokus på, hvordan ukrainerne oplever det at være flygtet til Tyskland. Mm. Det er egentlig det, altså ukrainernes oplevelse af Tyskland. Og her har vi fundet en video, som ganske kort, jeg tror ikke, det er meget mere end to minutter, også med indlejret spørgsmål, klæder eleven på til den kendsgerning, at 37% af de adspurgte ukrainere, der er flygtet til Tyskland, på det tidspunkt, hvor de bliver spurgt, vil faktisk gerne blive i Tyskland for lang tid eller for altid. For lang tid eller for altid. Og det er jo interessant. Og det laver vi altså den her øvelse med, hvor vi sætter et rollespil op, hvor vi beder eleverne om at forestille sig, at den ene familie vil blive i Tyskland, efter de er flygtet, og den anden familie vil gerne vende tilbage. Efter 5 år mødes I så til et familietræf i Berlin. Hvordan udspiller det sig? Så har vi også en øvelse efter det her, som handler om, at man skal lave et interview med en ukrainsk flygtning. Igen, de her cases skal være engagerende, de skal være vedkommende, de skal være aktuelle, de skal pirke til eleven. Mm. De skal gøre noget ved elevens tankegang omkring andre og forstå sig selv i den her sammenhæng. Det har været de helt store tanker her. Ja, og også bruge nogle materialer, som er tilgængelige, ja. Samtidig med, det er jo hele tiden balancen med, at vi skal jo også have testet, at der er en tekstforståelse på plads. Det er jo det. Ja. Og man skal jo kunne bruge det her i et tema til eksamen også. Ja. Lad os hoppe tilbage til sidste slide i vores slideshow her. Hvad er det, der gør bogen unik, og hvad den løser? Hvad er det for en udfordring, den løser? Jamen, det er igen de her tre ting, som vi snakkede om før, der var unikke, nemlig aktualitetskravet, der er opfyldt hen over 3 emner. Det vil sige, at vi ligger inden for de sidste 10 år. Det må vi sige tjek til her. Der er ikke meget, der ligger uden for de 10 år. Det handler om det udvidede tekstebegreb. Vi har videoer, vi har digte, vi har det hele med her, som er inden for det udvidede tekstbegreb, og det interkulturelle kobling kobles med det kommunikative, det vil sige, det er hele tiden mig selv i verden, og verden påvirker mig, ja, hvordan gør den det? Det gør den, når jeg bliver stillet spørgsmål til den, og skal forholde mig til den. Så løser det vores udfordring med mundtligheden? I hvert fald kommer vi et godt stykke af vejen, det gør kan vi. Man sige, hvis man bruger den her bog. Det vil vi mene, og ja. Vi har jo også noget erfaring med det. Ja. Og altså, man kan sige, du brugte bogen i dag, var det sådan? Jeg brugte bogen i dag, ja, ja. Og kører et tema omkring kriser lige nu. Jeg startede med klimakrisen, og mine elever har taget ret godt imod det her. De synes, det er interessant at sidde med de her videoer og arbejde med, og gør det, synes egentlig, at det skrider fremad, det her, og de bliver klædt på, sagde de til mig. Det var egentlig rart at se, at man rent faktisk også skubbede lidt til deres overbevisning om, hvad en klimakatastrofe var. Ja. Så der kom mundtlighed ud af det her i mine timer i hvert fald. Fremragende. Ja, det tror jeg nogenlunde var, hvad vi havde. Ja. Jamen, jeg vil sige mange tak. Hvis der er nogle af jer, der har spørgsmål, så still dem endelig i chatten, og hvis I lige skal sunge lidt oven på den her præsentation og tænke lidt om, så har jeg allerede forberedt på spørgsmål. Ja. Så dem kan vi så starte med. I nævner blandt andet, at I tager udgangspunkt i det brede tekstbegreb, og I har vist videoer, I har vist digter, I har vist skønlitteratur, men hvad med nonfiktion? Vi har er det også repræsenteret? Vi har faktisk lidt non-fiktion med. Ja, hvis vi går op under flygtningekrisen, lad os prøve at hoppe over i bogen igen, Carsten. Ja. Flygtningekrisen, undskyld, corona skal vi op i. Mm. Vi skal op i op i den, der hedder corona under arbejde. Ja. Der har vi faktisk netop det, som du, som du spørger om her, en artikel med, som endda er en længere artikel også. Hvis du går lidt nedad, så ser vi, at det er hende her, Pamela Reif, og den er faktisk også utrolig relevant for HHX, fordi det netop handler om handel. Hvad sker der med handel i corona? Mm. Så vi har de her
ja, også de her non-fiktion med, i mindre omfang end, end det andet, men vi har det repræsenteret. Ja, ja, det ligger jo også delvist i de cases, vi bruger, ja, at vi bruger mange, hvad skal man sige, autentiske artikler osv. Til at belyse krisen med. Og du nævnte lige, Christian, til sidst, at du havde allerede testet noget på dine elever nu. Ja. Har I, altså, og du nåede lige at snakke lidt om det. Jeg kunne godt tænke mig måske at høre lidt mere, hvad er det sådan, der driver dem også i forhold til temaerne? Altså, vi har også snakket om, at det, det har vi jo gjort i processen også med corona, at man ved at køre lidt sur i corona. Gider man ikke corona mere? Eller, men stadigvæk så er den jo med. Kan I læse lidt flere ord på det her med elever og temaerne? Sagtens. Der er noget her omkring de her temaer, der gør det interessant. Jeg, nu er jeg selv kommet fra et, en 2G-klasse med, fra nachkriegszeit, sådan meget traditionelt, måske lidt tungt og historisk tema, hvor de faktisk her til sidst, da jeg sagde, at vi skal have noget om tyske kriser, så var det sådan, ej, det bliver fedt, og nå, vi skal beskæftige os med klima, ej, den skal vi have først, fordi det, det er vildt interessant for os. Ja. Så den der aktualitet der, kan man mærke, at eleverne synes er, er relevant og, og interessant. Det var også sådan, da jeg spurgte mine elever om, hvilke kriser de helst vil have. Så jeg må indrømme, jeg tænkte sådan, det havde været lidt tid undervejs, det her arbejde, jeg tænkte, okay, corona, er vi ved at være uddateret med det, eller hvad? Og så siger de faktisk ud af klimakrise og flygtninge og corona, så siger de, corona, det vil vi gerne have. Ja. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at de kan relatere, til, relatere det til, til deres egen livsstil. De, de kan stadigvæk huske det, om ikke andet den her årgang. Sammen været på, Så de har en mening om, det er en holdning, og det var også hårdt og, og sådan nogle ting. Så jeg tror, det kunne være derfor, at de... at i hvert fald mine elever synes, det var et interessant emne. Mine var også, det var klart, corona nummer to, ikke? Altså klima først, og så corona, fordi det, det er det, som virkelig optager os på, på platformer og så videre. Så. Jamen, det lyder godt. Jeg skriver lige lidt imens, så det er nogen, der stiller lidt spørgsmål, både til den trykte bog og e-bogen. Så jeg prøver lige at holde øje begge steder. Men jeg tænker, nu kommer e-bogen jo snart. Ja. Og som vi kan se, og der har også været forskellige svar her og i, hvad det hedder, i chatten, at det er jo både STX og HHX, det nævner jeg også i starten, og I er jo begge to for STX. Hvordan har I det sådan med at være åbne, hvis nu der kommer nogen, der siger, ved du hvad, det er et mega spændende emne til HHX også, men det kunne være fedt, hvis det kunne twistes. Er I så, altså, I Nibor er jo en proces, det er papirbøger jo også i princippet, vil I være åbne for at få noget respons udefra, der sådan kan gøre noget andet for bogen i nogle retninger, som I måske ikke havde tænkt, fordi I underviser en bestemt type elever? Altså, jeg er ikke sikker på, at jeg står helt spørgsmålet, men jeg spørger mest det der med, hvis nu er der nogen, der siger, mega spændende emne, men hvis nu, at noget i den her retten kunne komme med, fordi det passer til den type elever, jeg har. Ja, på den måde. Ja. Altså, vi er jo netop åbne for den slags ting, fordi, som du også siger, en e-bog, det er en proces, ikke? Den er dynamisk, så man kunne sagtens tilføje et eller andet, som ville gøre den mere HHX-rettet, hvis der var en god idé, som, som poppede op, så ville det være helt naturligt at tilføje. Så den er jo givet videre her i forum, at I skal jo endelig, hvis det er, at I føler, at I har noget, I brænder ind med, når I får tid til at kigge i bogen, så skriv endelig til Christian og Carsten, der er åbne. Der er ikke rigtigt, der står, kommer e-bogen til at indgå, hvis man har købt en farvepakke? Ja, det gør den. Alle nye udgivelser til farvepakker, de bliver inkluderet, så snart de er klar. Og som jeg lige har skrevet i chatten, og måske har jeg ikke set det, så satser vi på at udgive den her uge med e-bogen. Ja. Så, og indtil da, der ligger den jo åben, som den plejer at gøre, til at I bare kan bruge den. Så endelig, gå ind og kig i den, og den bliver en del af, hvis man har købt en farvepakke. Så vil den også komme som p-bog? Den kommer også som p-bog, og det satser jeg på, at den gør inden for en måneds tid. Ja. Satser på. Ja. Vi har lige lidt tilpasninger, for som I kan se, så har Carsten og Christian jo været rigtig gode til at udnytte mediet i bogen, hvilket har været super spændende, og vi har faktisk også fået lavet nogle ting, som vi ikke har prøvet før. Så det har også været rigtig, rigtig spændende for os. Men det gør selvfølgelig, at der er nogle tilpasninger i forhold til en e-bog, en papirbog, fordi alt kan ikke lige passes ned i de samme rammer. Men jeg kan love jer for, at papirbogen bliver også rigtig fed. Så vinklen, nu ser jeg lige her, der er nogen, der siger, vinklingen kan også være merkantil, hvilket jeg også kom på indledningen. Fint. Ja. Så det er godt. Jamen, det er og en, godt. Der synes, der bare er herligt med Julia C. Så det er også dejligt. Det lyder godt, og jeg vil også sige, vil også opfordre til, at man netop bruger den, som man har lyst. Altså den her bog, jeg kan også, man skal ikke som nødvendigvis gennemgå en krise fuldstændig fra en til anden. Er der en tekst med Pamela Reif eller noget andet, man synes, man kan bruge mere virkelighedsnære, eller hvad man skal kalde det, problemstillinger, så skal man jo gøre det. Ja. Altså.
klippe ud i det her, fordi de enkelte afsnit fungerer også, som vi sagde, i forhold, uafhængigt i forhold til hinanden. Så bid endelig ud. Ja, I gav jo også mange gode forskellige vinkler på, hvordan man kan bruge den på tværs, og de vinkler vil selvfølgelig blive lagt ind i, i e-bogen under det område, der hedder til underviser. Så der kan man se det der, og det kan man jo også med fordel, altså alle lærere, der pludselig har adgang til, til det område, så hvis man køber papirbogen, kan man også med fordel kigge der til at få inspiration. Det er virkelig bredt, det materiale, der ligger deri. Altså det er lige fra Julie T. og altså, han har sagt en kunstnerisk oplevelse ved at læse den tekst til en video om, om tysk recycling. Ikke? Altså en, hvordan foregår det helt nede i lokalmiljøet. Så det favner utrolig bredt, og det vil jeg jo også tro, at dem, der skal bruge det her materiale, eller som abonnerer på bogen, vil opleve at kunne bruge den på mange forskellige måder. Ja. Helt sikkert også øvelser, som vi kunne bruges enkeltstående, hvor man siger, ej, det kunne være sjovt lige at tage en enkelt øvelse, hvor vi kun bruger den her, og vi er egentlig et andet tema, og tage den som en brain break måske. Sådan kan man jo også bruge tingene. Så alle måder at bruge den her på er altså klart mulighed. Jamen, det er vel næsten lidt under ønske at undervise i tysk. Men det vil vist være sundt. Jeg tror, det var det. Jeg kigger lige hurtigt, men der er ikke nogen, der er ikke flere spørgsmål. Så vil jeg sige tak for i dag, og som sagt, så bliver videoen sendt ud til jer efterfølgende, og hvis I har spørgsmål, så er I altid velkommen til at kontakte os eller forfatterne. Ja. Tak for i dag.